Kølemassen A/S leverer alle typer af løsninger inden for køle- og fryseanlæg til erhvervslivet. I fødevareindustriens store køleanlæg er det vigtigt med en ubrudt kølekæde, som for eksempel her på Hirtshals Fiskerihavn. Kølemassen leverer køle- og fryseanlæg fra fiskefartøj til fisketerminal. Efter mere end 40 år i branchen har Kølemassen opbygget en stor ekspertise og know-how. Det skal der til for at designe, bygge og installere køle- og fryseanlæg, der præcis matcher kundens behov. Derudover udfører firmaet selvfølgelig også service og reparationer og har et stort lager af reservedele. I dag står der køle- og fryseanlæg leveret af Kølemassen i alle verdensdele. Firmaet har stor succes med et unikt modulanlæg, hvor et køreklart maskinrum til køleanlægget er indbygget i en container. Det gør det meget enkelt og billigt at tilslutte køleanlægget overalt i verden. Kølemassen A/S er også leveringsdygtig i CO2-fryseanlæg. CO2 er både miljøvenligt og energibesparende. I modsætning til konventionel nedkøling, så betyder lavere temperatur ikke større energiudgifter. Derfor kan der være gode penge at spare ved at investere i et CO2-anlæg. Vi har fået sat CO2-anlæg inden for cirka halvandet år siden. Vi har fået udvidet vores kølearrangement og sat frysetunnel ind. Det til trods er vores samlede energiforbrug kun steget marginalt. Kølemassen A/S er ISO 9001 certificeret. Det er din sikkerhed for, at kvaliteten er i orden.